Ja, og vi kommer så fra Faaborg Badmintonklub, og vi har hvad skal man sige, grundprincip i, at døde hunde, de virker altså ikke i kufferter. Så ja, det var det, vi havde. Ej, det er bare gas. Vi har en masse sjove ting. For eksempel i træningen. Det skal være rigtig sjovt at lære noget. Fordi hvis det ikke er sjovt, så får man ikke lyst til det. Og lærerne, de skal være motiveret. Det skal ikke være noget med sådan, at man finder lige på i sidste sekund, og så ja, det ene med andet. Og så er det så skal man også have det socialt. Altså man skal kunne, hvad skal man sige, kunne lide hinanden og sådan virke sammen og kunne spille sammen. Så ja, det var lige det, jeg havde indtil videre. Godt. Et af vores mål, det er, at vi skal have en ny organisationsstruktur, eller rettere sagt, vi har aldrig haft en struktur. Vi har haft en bestyrelse bestående af meget få mennesker, som måtte trække hele læsset. Vi skal have flere til at lave noget arbejde. Vi skal have bygget en struktur op, hvor vi har støtteforeninger, hvor vi har underudvalg, nogle underudvalg, der refererer til bestyrelsen, men hvor bestyrelsen nødvendigvis ikke er med. Vi skal have en sponsorgruppe, som skal referere til støtteforeningen, og det længste led, der må være fra en bestyrelse, fra en gruppe medlemmer fra et udvalg, det er 2 led. Man kan referere til støtteforeningen, og så skal støtteforeningen referere direkte til bestyrelsen. Længere må leden ikke være, men det bliver opgaven i det næste år at få lavet en ny organisationsstruktur. Det synes vi er en sprængende god idé. Action.